Jeg hedder Kevin Hasselstrøm Larsen. Jeg debuterede som forfatter for 10 år siden med Tidsmaskinen. I mellemtiden har jeg skrevet et par små skuespil til amatørscener, og jeg har skrevet lidt dukketeater. Prinsessen på mikrochippen blandt andet, og Piraten Blodøje. Og så de 2 små skuespil, jeg skrev. Den ene den hed Den hovedløse bagnæsse, uden der er en hovedløs bagnæsse med i. Og så har jeg skrevet et stykke, der hedder Red Udkants Danmark. Og så er jeg lige blevet færdig med en ny roman, der hedder Fandens orange stol, som foregår i Vejle. Øreklapstolen er plantet med udsigt over Sønder Torv. Stolen er orange fra IKEA. Jeg er 10 etager over. Jeg har udsigt til en mand på min alder. Vi kender hinanden som alle i kvarteret. Værtshusmiljøet og restaurationsbranchen kender hinanden i mere eller mindre bibelsk og handel og vandel forstand. Fandens orange stol, den handler om en mand, der er fanget i den her orange stol. Det bliver værre og værre for ham, fordi han oplever ting i hans tilværelse, som gør, at han bliver fuldstændig lammet. Og så han til sidst er mere eller mindre fanget i den her orange stol. Han kan næsten ikke fungere uden for den orange stol. Til sidst er det sådan, at han går faktisk kun ud om natten, fordi han har en idé om, at han måske er ved at forvandle sig til en varulv. Han er bartender på et værtshus ved havnen, mit og andre stamværtshus. Hans fritid går med at ligge i en ramponeret sofa ihjel og ryge tjal. Grunden til, at han også sidder fanget i den her stol, det er, at han kan simpelthen ikke kapere sine egne følelser, og han kan heller ikke give udtryk for dem. Det eneste, han gør, det er at sidde i den her stol og gemme sig i en verden, der ikke eksisterer af tegnefilm og film og stoffer. Han er en pæn mand, pæn fyr. Hans hår er rødligt, og hans ører flyver. Hans øjne er grønne og levende. Hans øjne har triste dage. De følger de grå tågedage, der er et fugtigt havnekvarter. Vejle er jo en provinsby på godt og ondt, ligesom alle andre, hvor der er alt. Der er dem, der har rigtig mange penge, som forstår at administrere det. Der er dem, som intet har, og som ikke forstår at administrere deres liv. Der er alle aspekter i Vejle. Du møder alle, og selv i sådan en lille by som Vejle, der er der for eksempel utrolig mange hjemløse og utrolig mange meningsløse eksistenser, som er blevet tabt. Og det kan man kan være fortabt på mange måder. Min hovedperson, han siger også på et tidspunkt, man kan miste den, man elsker på mange måder, og man kan elske den, man mister på mange måder. Så de tildragelser, vi kommer ud for, dem har vi forskellige måder at tackle på. Og det er Vejle jo et godt eksempel på, at der kan man se hele det brede spektrum af alle mennesker. Det specielle ved Vejle, det er også, at det er en fantastisk smuk by. For eksempel så ligger den jo helt eminent ude ved fjorden, der man har den kønneste udsigt, når man kommer fra Fredericia-kanten og kører ind, og man kører langs med fjorden og kigger ud over fjorden. Det er noget af det smukkeste, der findes. Og når man er født i Vejle, så bliver man ramt af en boblende glæde over at være født et sted, der er så smukt. Udover bartender skriver han charmetrol og tussetyv på sit CV, og de visitkort, han deler ud til pigerne. Man får 250 stykker visitkort til 40 kroner. Alle jyder har det. Det kan ikke svare sig andet. Alle fra stripper til forhærdede husmodertyper har visitkort i mumimortasken. Førhen fik man noget på den dumme, nu får man et visitkort. Da jeg var ung, var jeg sur over, at der var en, der skrev, at min tone kunne minde lidt om Dan Tyrell. Og det var jeg ked af, fordi dengang var han et stort forbillede, så det var ikke der, jeg ville hen. Jeg ville ikke lægge mig op af et idol på den måde. Med tiden har jeg fået min egen stemme, som altid er sådan lidt barok og sådan lidt speciel. Ved at jeg samtidig skriver, ligesom jeg taler. Genren. Der er altid meget humor i mine bøger, men det bliver også tit en sort humor, fordi det er den, man har det med at overleve på. Jeg vil rejse tilbage og sige til Hitlers far, at han skulle bruge gummi, eller vippe den ud over kanten. Eller losse hans mor i røven ud i den første og den bedste flod, når hun ikke kunne opdrage børn bedre. Jeg vil sige til Lennon, at han skulle blive hjemme og se sig over skulderen. Jeg vil sige til Palme, at han og Lisbeth skulle nøjes med sit tv og blive hjemme fra den biograf. Jeg startede med, at jeg lå på min egen sofa og glodede ud af vinduet og drømte. Og så kom jeg til at kigge op på Hotel Australia og forestillede mig, at der sad en fyr deroppe med en kikkert og så på en fyr, der lå nede på en sofa og røg tjal og sådan nogle ting, og hvad han ellers gjorde. Jeg har hele tiden under den her proces sagt, at det her det er det stof, hvor der er mindst af mig selv i. Men nu her, hvor jeg har siddet og gennempløjet hele romanen for 117. gang og kommet, så kan jeg godt se, at der er utrolig meget af mig selv.
Der er meget af det der med at isolere sig i den her orange stol. Der er mange måder at have en orange stol på. Hos mig har det samtidig i perioden været en grøn sofa. Den orange stol i historien kom sent ind i forløbet, fordi, og det blev ligesom den røde tråd, fordi at jeg kunne se, at han var lammet tit af hans egen psyke, ved at han foretog sig absolut intet. Og det kan jeg genkende fra mig selv. At være så lammet, at man ingenting kan. Yes.